Hej, jeg hedder Anissa-Beth Bertelsen. Velkommen til min YouTube-kanal. Her vil jeg lægge meditationer og hypnoser op, som du er velkommen til at benytte dig af, og måske dele til dem du kender. Hvis du vil følge med i, når jeg lægger noget nyt op, så er du velkommen til at abonnere på siden. Så vil du få besked hver gang jeg lægger noget nyt op. God fornøjelse. Sæt dig behageligt til rette og lad kroppen finde ro. Find en stilling, hvor du kan sidde et stykke tid, og hvor kroppen slapper af. Læg mærke til lydene omkring dig og bare accepter, at de er en del af lige her nu. Læg mærke til din vejrtrækning. Tag nogle dybe vejrtrækninger helt ned i maven. Og mærk, hvordan kroppen den falder til ro og slapper af. Prøv at trække vejret i 4 intervaller, så du har indånding, pause og udånding og pause. Forestil dig ved indåndingen, at kroppen bliver fyldt op med ny energi, varme, hvidt lys. Og ved udåndingen slapper kroppen af. Musklerne bliver bløde og afslappede og giver slip på spændingerne. Du mærker din fysiske krop, hver en celle og hver en kropsdel. Vi vil nu gå hele din krop igennem og flyt nu opmærksomheden til dine fødder. Mærk først dine tæer. Bevæg dem måske lidt og mærk, hvordan dine tæer har det. Hvordan føles de? Træk vejret ned i dine tæer og mærk musklerne i tæerne, de slapper af. Tag nogle dybe vejrtrækninger og bare mærk din krop. Flyt opmærksomheden til under fødderne, fodballerne, svangen, hælene. Forestil dig, at du trækker vejret ned i undersiden af dine fødder. Hvordan de bliver varme, bløde og fyldt med energi. Og forestil dig ved udåndingen, så slapper fødderne af. Flyt opmærksomheden til oversiden af fødderne. Fornem musklerne og senerne i oversiden af dine fødder. Forestil dig, at du med vejrtrækningen fylder fødderne op med energi og varme og hvidt lys. Og mærk, hvordan dine fødder bliver afslappede og varme. Flyt opmærksomheden til dine ankler. Fornem dine ankler og forestil dig, at anklerne bliver fyldt op med energi og varme. Hvordan muskler og sener omkring anklerne slapper af.
Flyt nu opmærksomheden til dine underben, lægmusklerne. Få kontakt med dine lægmuskler med vejrtrækning. Og forestil dig, hvordan dine lægmuskler bliver bløde og varme, fulde af energi. Og hvordan spændingerne giver slip ved udåndingen. Mærk nu dine skinneben. Musklerne langs med skinnebenet. Og forestil dig, hvordan skinnebenet bliver fyldt op med varme og energi. Hvordan musklerne giver slip og slapper af ved udånding. Flyt nu opmærksomheden til dine knæ. Forestil dig, at dine knæ bliver fyldt op med varme og lys. Kan du fornemme forskel på de to knæ? Flyt nu opmærksomheden til dine lår. Bagsiden af lårene. Fornem musklerne i lårene, hvordan de ved indånding bliver fyldt op med energi og varme og hvidt lys. Hvordan de ved udånding giver lidt slip. Musklerne slapper lidt mere af. Flyt opmærksomheden til forsiden af lårene. Tag nogle dybe vejrtrækninger ind i lårene og forestil dig, at ved indåndingen så slapper musklerne af. De bliver fyldt op med energi og varme, og ved udånding giver de slet slip. Spændingerne giver slip. Flyt opmærksomheden til dine baller. Prøv med vejrtrækning at skabe kontakt med dine baller. Måske prøv at spænde og slappe af i musklerne, så du mærker musklerne i ballerne.
Ved indånding fylder du ballerne op med varme, lys og energi. Og ved udånding, der slapper ballerne af. Spændingerne giver lige lidt slip. Flyt opmærksomheden til din lænd. Tag nogle dybe vejrtrækninger ned i lænden. Forestil dig, at området bliver fyldt op med energi, lys og varme. Og når du ånder ud, så giver spændingerne lidt slip. Musklerne slapper lidt mere af. Flyt opmærksomheden til det nederste af ryggen. Træk vejret ind i området og fyld det op med energi og varme. Og mærk, hvordan du ved udåndingen giver lidt slip i musklerne. Flyt opmærksomheden til midten af ryggen. Tag nogle dybe vejrtrækninger ind i det område. Det øverste af ryggen. Musklerne omkring skulderbladene, skuldrene. Tag nogle dybe vejrtrækninger og bare mærk, hvordan området bliver fyldt op med lys og varme, energi. Hvordan musklerne ved udånding slapper af. Giv lidt slip. Spændingerne giver lidt slip ved udånding. Flyt opmærksomheden til brystkassen. Tag nogle dybe vejrtrækninger i brystkassen og
Forestil dig, at brystkassen bliver fyldt op med energi og varme, hvidt lys. Og hvordan musklerne giver lidt efter ved udånding. Musklerne slapper lidt af. Skuldrene giver lidt efter. Flyt opmærksomheden til solarplexus-området. Tag nogle dybe vejrtrækninger ind i det område. Og mærk, hvordan området bliver fyldt op med energi, plads og rum. Hvordan musklerne i området de slapper af. Hvordan de ved udånding giver lidt slip. Flyt nu opmærksomheden til maven. Træk vejret dybt ind i maven og forestil dig, at området bliver fyldt op med energi og varme. Hvidt lys. Hvordan du med din vejrtrækning får kontakt til musklerne i området. Og hvordan de ved udåndingen giver lidt slip. Flyt opmærksomheden til underlivet. Tag nogle dybe vejrtrækninger helt dybt ned i underlivet og fornem, hvordan området bliver fyldt op med energi og varme. Og hvordan du med vejrtrækningen skaber kontakt til det område i din krop. Og hvordan musklerne giver lidt slip ved udånding. Flyt nu opmærksomheden til dine skuldre. Tag nogle dybe vejrtrækninger og mærk, hvordan skuldrene giver lidt efter. Hvordan spændingerne ved udånding giver lidt slip. Flyt opmærksomheden til dine overarme.
Mærk musklerne i dine overarme. Hvordan de ved indånding bliver fyldt op med varme og energi, hvidt lys. Hvordan de ved udånding giver lidt slip. Slapper af. Flyt opmærksomheden til dine albuer. Dine underarme. Hvordan de hæfter op ved albuen. Forestil dig, at du fylder underarmene op med varme og energi og hvidt lys. Hvordan musklerne ved udånding giver lidt slip. Slap af. Flyt opmærksomheden til dine håndled, hænder. Forestil dig, at hænderne bliver varme og fulde af energi. Mærk, hvordan musklerne i hænderne og fingrene slapper af og bliver varme og afslappet. Flyt opmærksomheden til din nakke, hals. Mærk musklerne i nakken. Hvordan du ved indånding fylder dem op med varme og energi. Og ved udånding giver musklerne lidt slip. Slapper af. Flyt opmærksomheden til baghovedet. Fornem, hvordan du nærmest giver hovedbunden massage med energi og varme, som musklerne slapper af. Flyt opmærksomheden til toppen af hovedet og mærk, hvordan musklerne slapper af i hovedbunden, hovedet. Flyt opmærksomheden til din pande. Forestil dig, at du fylder panden op med varme og energi.
hvordan musklerne ved udåndingen giver slip. Slap af. Flyt opmærksomheden til dine tændinger. Dine øjne og øjenhulerne. Næsen, kinderne, kæbemusklerne, overlæben, underlæben og hagen. Tag nogle dybe vejrtrækninger og bare mærk musklerne i hele ansigtet slappe af. Forestil dig, ved indånding bliver fyldt op med varme og energi, og ved udånding giver musklerne lidt slip. Mærk nu hele din krop. Hvordan hele kroppen er blød og varm. Og hver en celle i kroppen er afslappet, varm og fuld af energi. Tag nogle dybe vejrtrækninger og bare fornem hele kroppen. Hvordan energien er i et flow rundt i hele kroppen. Og ved indåndingen så fylder du kroppen op med varme og energi og hvidt lys. Og ved udånding slapper kroppen helt af. Musklerne giver slip. Kroppen slapper af. Hver en del og hver en celle slapper af. Du retter nu din opmærksomhed på omgivelser omkring dig, lydene omkring dig, rummet omkring dig. Du kommer stille og roligt tilbage til her nu. Åbne øjnene, strækker din krop, bare kommer stille og roligt tilbage til lige her og nu.